Hvad så, folkens, og hjertelig velkommen til min tredje vlog her. Min tredje daily vlog. Jeg er lige stået op. Jeg skal til at have noget, eller have noget tøj på nu, og børste tænder og redde hår. Så ses vi ellers bare der bagefter. Kan I have det godt? Så, folkens, så har jeg simpelthen fået tøj på. Mit outfit of the day, ja, det er altså ikke det samme tøj, jeg har på hver dag, hvis det er det, I tror, selvom det ligner det. Men det er det altså ikke. Jeg sidder og snakker med Lukas her. Lægger et link til hans kanal i beskrivelsen. Og så har jeg min platinmis. Det er mammis. Platinmis. Min dejlige kat. Nå, men vi ses bare i næste klip. Peace out. Ja, jeg skal simpelthen snart til skolen nu, så vi ses egentlig bare derude, når jeg er på vej til skolen. Kan I have det godt? Ja, så er jeg simpelthen på vej til skolen nu. Så der er lidt langt derhen, og jeg går igen der, så jeg sætter bare et klip ind her med musik. Et lidt stort klip, og så ses vi ellers bare derhen. Det kommer nu. Så ja, det er jo rigtigt. Så jeg skal hen i den her time. Der kommer et hus. Jeg skal simpelthen ind i den time nu. Så vi ses bare senere i dag. Hej hej. Ja, hvad så folk? Jeg er alle velkommen til vlog. Nu bliver jeg ramt med skummer om lidt. Wow! Der kom det! Shit! Fuck! Min større er lige med. Wow! Fuck! Wow, det er pis! Hold da kæft, mand! Prøv det! Åh, i helvede! Se! Prøv lige at se! Hold da kæft, mand! Det blæser helt vildt! Vi går længere ud her. Vi går længere ud. Vi går. Så det er rigtig fedt. Jeg tror bare, at topperen her. Vi ses net klip der. Jeg er simpelthen kommet hjem igen, og jeg er våd af helvede, så mit tøj det er pisse vådt, så jeg vil sætte mig herud til brændeovnen herude i den lille stue, så der kommer bare et klip her med noget musik indover, hvor jeg sidder på brændeovnen.
Ja, det er simpelthen min kat, det her. Eller det er ikke min kat, det er min fars kat. Det var spidt i mis. Gør sig lige mere. Har du slået hovedet? Har du slået hovedet, må de sige? Har du slået hovedet? Ja, jeg vil simpelthen bare lige lave nogle clips her, lige et par små clips her, så vil jeg simpelthen rundt vloggen, daily vloggen, skråstreg, hashtag, whatever, af. Jeg sidder og snakker med, kan vi se ham? Kan vi se ham? Lukas Savstrup! Ja, og han sidder på lokum lige nu, så... Nej! Nå, whatever, men jeg har selvfølgelig købt en masse slik i dag, der kan lige få en lille video af. Købmandens datter? Ja, af det der er tilbage. Jeg har købt flødeboller her, det er nogle gange, de har flødeboller til 5 kroner nede ved købmanden her, hvor jeg bor. I en speciel by, så er der nogle bar der, sådan cola og sådan noget med slik der. Det er sådan det der er tilbage. Ja, jeg tænker bare lige at runde min daily vlog af her, så tusind tak fordi I så med. Jeg vil meget gerne smide et like, hvis I kunne lide den. Jeg vil meget gerne smide et dislike, hvis I ikke kunne lide den. Skriv ned i comment, hvad jeg gør galt, og hvad I ikke kan lide ved den. Og så ser jeg, hvad jeg kan gøre bedre i morgen. Peace out!